Hej med jer, og velkommen til episode 17 af Kongeriget Danmark sammen med Saki i 1212 AD moddet til Attila. Sidste gang, der fik vi slået den tilbage. Vi fik endelig gjort kål på vores problem med vores mad, i det at mange af vores byer nu har køer i stedet for korn. Det gør, at vi ikke får lige så meget mad, men det kan vi heller ikke, fordi som I så sidst, at vi har den lille isalder i gang. Det gør altså, de fleste af vores topbyer ikke har særlig god fertility. Selvom ikke Danmark har ikke så godt fertility til altså at gro korn. Derfor laver vi køer. Vi fik også England på vores side, der gør det nemmere for os, når vi engang skal ind i Frankfurt, som bliver vores sidste target her i den her kampagne. Når vi har fået taget de sidste af de russiske forces herover, de to sidste regioner, så rykker vi altså alle vores soldater ud af Rusland. Forhåbentlig kan vi holde dem. Det bliver kun grænsepatruljerne, der kommer til at stå over os, og Peanuts her, Frodes her og Kongens her kommer altså herover på grænselandet ind mod Frankfurt. Og forhåbentlig får vi hjælp fra den anden side også, der støtter os i kampen mod The Holy Roman Empire og slutningen på Kongeriget Danmark. Men vi var altså i gang sidst med at prøve at rykke ind for at stoppe dem så hurtigt som muligt. Og Ernst er steget level, vores guvernør. Han skal have noget taxes, og han skal have noget... Lad os bare give ham den der loot der, den giver ham lidt bonusser. Det lader til, at Biljar nu stille og roligt er på vej den rigtige vej. Vi skal have bygget en større garrison her, så de ikke går så meget rebellion. Alt er fint hernede. Og vi er i gang med altså at konvertere de fleste af tingene her. Vi havde fået en opgave om, at vi skulle, så jeg sidste gang, at vi skal have fået vores religion til at være den største i Suvar. Hvis vi gør det, så får vi altså mere katolsk bonusser. Og jeg tænker, at den bedste måde at gøre det på, det er altså at sende ham her herned. Det er okay heroppe i toppen. Vi skal bare lige have skiftet den her forbandede religion over. Det er på vej op, men det vil helt klart hjælpe, hvis vi sender ham derover. Vi kan også være så flabet at fjerne ham hernede. Han har nemlig også konverteret. Så lad os bare sende ham op i Suvar. Og så ender vi turn. Surely, my noble friend, you can see. Lad os bare få Skotland på vores side. Det kan vi lige så godt. These swinish people will threaten us soon enough. So my lord offers armies to cull the herd. Du er hvem? Er det dig, der angriber mig, eller hvad? Nej, de vil gerne angribe dem der, men det skal du ikke. Det er mit land. Godt, så bliver det vinter. Det gør altså, at vi er nødt til at fortificere os. For vinteren over. Lad os bare få sat lidt mere ild i den her by her. Critical success. Fantastisk. Ubestilt level. Kan du ikke misdirect army? Det er der, vi skal ned. Så næste gang du stiller level, så kan vi komme derned. Vi skal altså lige herned og kigge, hvad der er hernede. Det er den sidste af de her provinser. Er der en vej over her, eller er... Der er også noget herover. Pokkers også. Jeg havde håbet på, at der ikke var mere land hernede af, og der kun var vand, men det ser ikke sådan ud. Monique, det går alligevel. Vi skal i hvert fald have taget dem her ud. Og det her, det er vinterturen, så der sker ikke så meget. Vi skal have vores præst herind. Og det ligner, at grænsen den går. Der, så vi skal have ham herind. Og vores præst her. Ind i Suvar. Sæt ham til. Og konvertere. Og er han i gang? Det må man sige, at han er. Det hjælper også, når han kommer ind. De fleste af vores soldater står nu. Der. Den russiske grænsepatrulje. Lad vi lige stå, men vi flytter ham i næste tur. Heroppe, der kører det. Er der nogle steder, der ikke er i orden? Biljar, du mangler stadigvæk mad. Din sanitation er fin. Du får en cattle farm mere. Hamborg. Du har ikke nok mad. Din sanitation, den er også fin. Vi burde kunne give dig en dairy farm.
Kursk. Dean Sanitation, den er også fin. Du kan godt få den der. Hosnan. Hvad kan vi gøre med dig? Jeg tænker, vi lader dig være lige nu. Men det vi gør, er, at vi flytter den her herud. De får godt nok minus nu. Men det burde gå i sig selv. De kan ikke gøre noget, de har det squalor, de har. Det går nok. Kursk, Poznan, Ryzan. Du mangler mad. Din sanitation er fin. Du får en ekstra farm. Sarakun, du mangler mad. Din sanitation er fin. Du får en ekstra farm. Og et city fort. Bare for at være sikker. Karl er stedet level. En guvernør. Vi skal give ham noget autoritet, så han får lidt mere public order. Jeg kan aldrig huske de her ting, det er derfor hele tiden kigger herop, og det synes jeg garanteret irriterende, jeg ikke kan huske det hele tiden, men sådan er det altså. Svend, guvernør også. Han kan så få lidt mere tax rate. Det vil ikke gøre noget. Lidt cunning. An attack would be prudent. What say your generals? Are they courageous? Are they eager? Jeg vil gerne have, at vi joiner krigen mod de her Teutonic Deserters, som du har i dit eget land. Det er dit eget problem. Gør noget ved dem. Du kan bare lade være med at forlade dine landsbyer. Det lader måske til, at Valdemar nu ikke længere er blandt os. Således sluttede vores ædle konge hans dage, inden han nåede at gøre det af med russerne. 68 år gammel, det er ganske fint, synes jeg, i den tidsalder, vi er i. Valdemar Sejr, han gjorde et stort indtryk på Danmark og på vores kongerige her. Det betyder så nu, at vores nye konge er den anden Valdemar herover. Og vi er næsten nået derop til, hvor jeg kunne tænke mig at tro, at det her måske godt kunne være Valdemar Atterdal. Men indtil da, vores søn Valdemar er nu blevet den nye konge. Lad os få ham ned i Tanna. Vi kan tage de her to ud af... Du står der, derfor tager du skade. Du skal dog herned, Peanut. Fordi vi skal ned og have fanget ham. Der står han. Og rekrutterer mænd, ser det ud til. Men det kan han ikke, når vi gør sådan her. Og vi burde måske tage den kamp her, men jeg er bare villig til bare endelig at få gjort af med de her tosser. Så det vi gør, er at vi auto-resolver den her. Occupy. Lad os få repareret den by her. Du kan så ikke længere rekruttere nu, så kan du edderberg med lære det. Vi skal have dig herind, så du kan gå i gang med at preache det der. Og nu stiger den. Det burde altså hjælpe en hel del. Du skal herned, så du kan gøre det af med ham der. Og lad os se, om han har mere land herover. Det har han ikke. Det er altså den her faction, som vi snakkede med før. Og det land, det fortsætter ned igennem. Jeg synes, at vi skal... Fordi jeg ikke gider at expande længere hernede igennem. Det land, der er der. Kan vi sige non-aggression? Det vil du gerne. Fint. Forhåbentlig er det nok til, at vi så ikke kommer i krig med ham. Solvay, how can I help?
Men vi skal have en grænsepatrulje. Lad os tage den grænsepatrulje herover, selvom vi allerede havde flyttet den en gang. Men han skal altså herover, så Vicker forvalte mig videre. Som ikke længere har valgt mig. Det skal jeg vende mig til nu. Vores nye commander her. Masser, han er leader, så han har masser af autoritet. Hvilket ikke er helt dårligt. Vi har nu navngivet den gamle konges her om til Valdemar Sejrs loyale garde. Fordi de vil stadig være loyale til den gamle konge, indtil vi finder ud af, om Valdemar Atterdal på det her tidspunkt levede. Det finder vi ud af. Godt. Så, det var ikke tilfældet. Valdemar Atterdal, han var konge fra 1340 til 1375. Og der er altså et væsentligt stykke endnu, før vi når derop til. Så den Valdemar, vi har herinde, er ikke Valdemar Atterdal. Det er en anden Valdemar. Vi kan være heldige, vi måske, undskyld mig, får en ny Valdemar på et andet tidspunkt, der så måske kan blive vores rigtige Valdemar Atterdal. Vi har to hernede, vi ligesom godt bare kan sætte i gang med at finde nogle koner, vi kan få nogle flere børn, så vi kan få nogle større familier. Vi har giftet vores datter væk herover. Til gengæld så har Frederik fået sig en fantastisk kone her. Henry er blevet gift med Åse. Det gjorde altså, at vi fik fat i England som vores vassel. Men det lader altså til, at det bliver meget godt. Vi har snart nogle flere børn. Forhåbentlig dør de ikke alle sammen. Men der er altså masser. Valdemar, han har i hvert fald fået sig et par børn herover, og det er jo ganske, ganske fint. A worthy bride. Ja, ganske udmærket. Og også en ganske udmærket der. Du skal derover. Du skal derned. Så vi kan gå derned næste gang. Og ham her, ham mente jeg var... Han er uvenner med os. Hvorfor det? Speak your terms. Give words plenty. Godt, det kan godt være, vi er nødt til at gå efter ham. Men Krimhalvøen er i hvert fald ikke vores. Det kunne den blive. Men jeg ved det ikke rigtigt. Peanuts slaver var på vej herned. Og lad os bare se, om vi ikke kan lave en siege draw out her. Det kan vi godt, men det lader ikke til, at vi har en jordisk chance. På grund af alt det åndssvage. Hold da op, hvor kan du spamme archers. Retreat! Fint nok. Så kan du da også rende mig. Vi stiller os der på crossingen. Forhåbentlig er det nok til, at vi måske kan lokke ham frem og angribe os. Og Valdemar, du står her nu. Nu kan vi altså forme det her empire. Og lad os se, hvad det gør. Det danske imperium. Er nu vores. Det gjorde ikke noget herinde. Det gjorde altså bare, at vi nu stadig er Kingdom of Denmark. Men vi er også kendt som The Danish Empire. Er der nogen, vi kan trade med, som vi ikke kunne trade med før? Det ser ikke sådan ud. Men jeg tror, at heroppe skal vi flader. De kan holde den selv. Den her grænsepatrulje kan vi godt rykke ned af. Vores præst er stedet level. Lad os bare preache lidt mere her. Og fik vi klaret den mission? Det er stadig ikke den største religion eller hvad. Det sætter det ud til, at måske ser den det først i næste tur. I dislike begging, but we require money. Surely you can help your good friends.
Så fik vi Flanders under os. Og 57.000 er altså bare et stik. My people wish to offer you this gift of gold. Nej. Sådan. Fantastisk. Det fik vi lykkes. Lad os se her. Ernst vil gerne have fat i Elisabeth. Det kunne jeg ikke se, hvorfor han ikke skulle have lov til. Er du i krig med ham? Ja, du er. Okay, men hvis du vælger at tage den provins, så er det måske nok til, at vi bare holder linjen her. Det tænker jeg ikke er det dummeste. Du bliver stående. Frode. Det er nu tid til, du går herned. Waiting for more orders. Let them cower like kennel dogs. We take this settlement. Lad os lige se her en gang. Welcome, welcome, my friend. I will give ear to you and give tongue to the people's words. You will find me a willing and attentive audience for your speech. Give tongue to your words, and I will answer. Be welcome. Let us talk, and then enjoy good Roman wine when we have agreement. Godt, så det vi gjorde nu var, at vi købte Toulouse, vi købte Kingdom of Navarra, og vi købte Kingdom of Aragon, som bliver godt i kampen mod Holy Roman Empire og alle hans andre tosser. Så nu har vi hele den her border her, der måske gør, at han... flere af hans vassals ikke koncentrerer os kun om os, men også den her vej, når vi går i krig med ham. Vi har også fået Skotland på vores side. Så forhåbentlig er det det, der sker. Du har fået taget de her åndssvage tosser tilbage. Det var godt. I am commanded to speak in the name of my people. Heed then most carefully this proposal. Hvis du bare vil gifte alle dine døtre væk til mig gratis, så gør det ikke noget. Det er fint. Det er godt for Torben, at han får lidt ungt kød, men stadigvæk sådan. Surely, din... my noble friend, you can see the wisdom in giving a small subsidy to our coffers. Du er vassal af Hungarians? Nej, tak. Han går væk. Han bliver stående deroppe. Okay, det er fint. Så skete det. Witzlaw, han er ikke længere iblandt os. Lad os bare få Frode ind. Tordis. De polske tropper er nu ikke længere under Witzlaw, der som om er nærmest. Jinxede ham ved at kigge på ham og sige, at han var gammel, og så døde han. Det var som om spillet hørte det. Men jeg tænker, det her er et meget godt sted at stoppe det. Vi er så småt i gang ved at forberede os på krigen mod Holy Roman Empire, og det sidste af det her hernede er vi ved at tage. Hvad kan vi gøre her? Lad os bare bygge et magi-tavle her. Mens vi er der i gang. Får han reinforcements derfra? Det gør han. Tager du den der provins, eller gør du ikke? Det gør du udmærket. Så gider jeg ikke at gøre noget ved den. Valdemars mænd her kan stige. Fedt. Vi kan bygge en bære. Og vi skal have de her to religionstosser ned. Så vi kan få gang i dem. Du må godt lige campere vinteren over. Du må også godt lige campere vinteren over. Du kan også lige blive opgraderet. Valdemar Sejers Loyal Garde her. Udmærket, men jeg tænker, vi stopper den her.
lidt på en halv cliffhanger. Vi har en siege i gang. Vi har Peanuts slaver, der holder grænsen, så de ikke bare kan komme op og angribe os. Vi har de to grænsepatruljer på vej ned til Saxin. Og når Saxin så har fået grænsepatruljerne, så tager vi den loyale garde og går herned og gør det af med dem her, så vi kan få gjort kål på dem, så vi kan komme op og få gjort det af med Holy Roman Empire. Indtil da, til vi ses igen. Hey, hey!